passer altså ikke. Anna er jo ikke en god veninde, siden hun siger sådan noget. Undskyld. Det var ikke ment på den måde. Jeg synes bare ikke, det er i orden af hende, når hun lyver over for dig. Stop nu med det der! Jeg ved jo, du har været mig utro. Jeg vil bare gerne vide, hvorfor! Okay, fint. Du har været fraværende og sur det sidste lange stykke tid, okay? Og det bliver jeg træt af. Og jeg ved godt, det nok ikke var det bedste valg, men altså... Skat, undskyld. Undskyld. Jeg lover mig, du ikke gør det igen, okay? Det lover jeg.